Hej Missionsfest! Vi håber, at I har det rigtig godt, og at I har en dejlig dag. Vi er i øjeblikket i Hongkong. Vi tog til Hongkong, for at Jannes kunne give fødsel til ham her. Logan hedder han. I sidste uge fik han sit pas, så nu kan Logan rejse med os ud af Hongkong og til Danmark. Vi rejser til Danmark i næste uge for at få ham registreret. Når Logan også bliver dansker, så rejser vi tilbage til Tanzania. Vi har et rigtig spændende program i Tanzania. I år skal vi have hele 2 forskellige seminarer. De første seminarer, som vi kører flere gange, er for evangelisterne og deres ægtefæller. Vores tema i år er at tjene Gud som en familie. Det er ikke helt et ægteskabskursus, men det indeholder nogle elementer fra et ægteskabskursus, som vi var på i England. Hovedfokuset kommer til at blive, at evangelisterne, som tjener en kirke, har brug for opbakning fra deres ægtefælle, og at det til tider kræver, at hele evangelistens familie tjener kirken med en fælles front. Det vi glæder os mest til, er at vi har planlagt en dateaften for hvert par. Det er ikke en normal begivenhed, at hustruen og manden sætter sig ned og spiser sammen, kun dem 2, og snakker om vinden og vejret, i stedet for familieting. Det er ikke sikkert, at det bliver en succes, men det bliver super spændende at observere, og se om en dateaften kunne blive en normal begivenhed i deres ægteskab. Sidst på året har vi et seminar i samarbejde med provinskontrollet for alle præsterne fra Rukwa. Det bliver første gang, at vi skal huske over 100 mennesker i Kipili. Det bliver sjovt, for vi har kun sengeplads til 75. Seminaret bliver afholdt sammen med undervisere fra All Nations Christian College. Temaet er mission. Vi må nogle gange spørge os selv, er kirken til mission, eller mission til kirken? Vi vil prøve at sætte mission som kirkens fineste opgave. Det betyder ikke, at kirken ikke har andre vigtige opgaver. Vi skal også have genåbnet syskolen. Vi har længe været på udkig efter en kvalificeret lærer. Vi tror, vi har fundet en, men I må meget gerne bede om, at Gud sender den rigtige. Syskolen og tømmerskolen får nyt liv sammen. Det sker ved, at vi i år også flytter tømmerskolen ud til syskolegrunden. Det gør vi for at få samlet alle eleverne på én grund, men også for at få friet Petershusets grund op til at være børnehjem og derved kun være børnenes hjem. Vi har et sprængfuldt program i år med masser af spændende opgaver. Vi vil gerne sige tak for muligheden for at sende en hilsen til jer alle sammen. Tak fordi I beder for vores arbejde i Guds mission. Vi ønsker jer en rigtig god fest og ønsket om Guds fred til jer alle sammen. Vi ses meget snart.